Hej YouTube. Hej. Det her er vores første kamp. Og vi håber at vi får en hel masse seere ind på det her, men det jeg er i gang med at sige nu, altså. Uhyggeligt. Vi kommer nok til at lave en hel masse gameplay, men også måske nogle box findings og måske kommer vi også til at spille noget kampvognskompagni og noget holdtræning, men ellers en del gameplay. Og Vi kan jo bare skrive, hvad det skal være. ja, Hvad er bedst lide? hvad I helst vil se på. Hvad kunne Vi kører med nogle mods. Der kommer et link til mod-kanalen eller hjemmesiden. Nede på der kommer et link til den hjemmeside, hvor I kan downloade modsene. I kan helt sikkert finde en anden video inde på YouTube, hvor de viser hvordan man gør. Det er ikke lige det vi har tænkt os at vise jer. Vi har tænkt os bare at optage videoen her og lægge dem ud til jer. Og så her i de 3 første videoer lægger vi link til det, altså til modsene, ned i beskrivelsen. Men ellers så kommer der måske nogle andre ting ned i beskrivelsen, eller ja, det finder vi ud af. det skal nok blive. Så er det PC. Ja. Ups. Undskyld. Helvede, så kan vi ind i noget til Som man kan se, så har jeg har en mod på, hvor man kan se hvad klokken er heroppe. Et minimap mod. Så har jeg faktisk også et garage mod. Det kan I selv vælge at tage på. Jeg har ikke tænkt mig at vise jer det. Der er billeder inde på den der mod hjemmeside. Jeg har en indikator her, og så et nyt show, hvis man kan sige sådan. Nede af venstre side. Patrick han har nogle andre former. Og vi kommer nok også til at slå over på hans skærm, når hvis han får en godt kill eller et eller andet. Ja. Så der slår vi også over på hans skærm hurtigt og viser hvordan, så kan I også se der hvordan han ser ud. Hey, kom herud i flanken, og jeg kommer hjem. Nej. I så det. Kommer. I så det, skal dø. Han har ikke en god tår. Så har han heller ikke den bedste bunde. Han kan godt have det gang. Jeg skal lige Nå, okay. Ja, så lad os håbe, han ikke er en idiot. Han har i strikker. Godt. Du sniper. Eller han tager farven til jeg tror, at Julie er på mig. Ja. En type 62. Au. Hey, jeg laver mit magasin. Kom så, P, du kan sagtens snakke om det sidste skud. Jeg holder altså her bagved. Fordi jeg er i gang med at lave mit magasin. Der kom en! Jeg kan ikke se. Oh my god. Han har ikke set! Oh my god.
Hej YouTube. Det her det bliver så den sidste video i den første episode. Ja. Fanden. Hvorfor vi ikke kan optage? Nej. Jeg kører derop, tror jeg. Men jeg vil sige mange tak til alle jer, der har set med. Det vil være fantastisk, altså. Hvis jeg får 500 views på 10 episoder af World of Tanks, 10 første episoder, så kan I ikke forestille jer, hvor glad jeg bliver, altså. Det er virkelig, virkelig stort for mig at få så mange views. Så jeg tror måske det er mit mål. 500 views på 10 episoder til World of Tanks. Link til modsene her. Modsenes hjemmeside kommer nede i description. Så I kan selv gå ind, og der er rigtig mange forskellige varianter. I så her Patrick med sin T44. Han har et andet udseende her på, end jeg har. Ja. Så der er rigtig mange forskellige, og I behøver ikke tage det samme som mig. Altså, I kan designe jeres helt egen form. I kan helt sikkert finde en guide på dansk. Jeg fandt en guide på dansk herinde på, som jeg kiggede på, hvad han lavede. Og så lagde jeg selv mine forskellige mods ind på. Og så har jeg ellers nu fået det her flotte udseende. Hvis der er stemning for lidt Spore og Minecraft, så kan jeg godt lige klare det. Men jeg vil helst blive World of Tanks. Det er det, jeg er bedst til. Og ja. Det er jeg sådan mest selv har stemning for. Nej. Jeg får det her muligt. Han prøver at flytte fra, når han har et stort magasin. Det var sjovt at træne ham lidt. Men det var lidt træls med kanon, der skørte, men jeg kører videre. Lad os håbe, at vi kan komme ned nu og angribe dem bagfra. Haha! Jeg elsker. Problemer! Jeg har problemer. Det er sådan træls og træls og noget træls. Banger mig aldrig. Au! Men han rammer mig godt nok. Det var ikke planen. Okay, jeg skal nok lade være. Det er lidt træls at høre på det. Jeg har bare sådan en eller anden form af, så jeg bliver nødt til at skrige. Altså, bare et behov. Et behov. Fatter du det ikke? Et behov kaldes det. Det kaldes et behov. Okay, undskyld. Fuck mig, det her det er awesome. Nej. Så tæt på. Nej. Jeg var så tæt på at komme ned bag ved den bakke. Nå. Men I må have det godt, til vi ses igen. Og det gør vi i morgen. Der kommer episode 2, det er helt sikkert. Vi spiller lidt med tomatsauce, Mads, og så, ja. Det er en af mine venner. Og så vil jeg ellers sige, at I må have det godt.
indtil i morgen. Og så går han dårligt. Og vi ses. Jeg tager af herfra. Hej.